jeg ser dig. Og satan, hvor jeg ser dig. Krøyer, han er mere populær end nogensinde. De må være et meget tilfreds menneske, fru Krøyer. Jeg passer på dig, jeg gør. Jeg er så bange for, at Pepe skal blive mærkelig. Min lille skat. Det er fint. Det er rent fint. Gud har ikke åndet på dig. Du kan arbejde fra nu af og til dommedag. Du får det aldrig. Du skal da have den mellem tænderne, så. Sådan vil jeg. Jeg slutter ihjel, Marie. Så forsvinder sygdommen. Hvorfor stiger de sådan på mig? Fordi du er berømt. Berømt for ingenting. Ni, Marie Krøyer, ni er den vakreste kvinde jeg nogensinde sett. En dansk. Hvad betyder det? Det betyder, at jeg er offentlig skrin eller ej. Svensk. Skilsmisse udelukket. Vig, det bliver hos mig. Nu vil jeg et svar. Hvem af os elsker du højst? I lejes hus, de er mod i klitterne. Jeg skal nok fortælle, hvad det koster. Hvad I gør. Når jeg ikke siger det, skal vi ikke vide noget om. Det kan ingen holde til. Vi kan holde til alt. Bare ikke miste sig.